Det er mig med den der fine hat. Jeg hedder Olrik, og jeg er bare mig. Jeg bor i en lille landsby, som hedder Asumville. Alle kender alle, og alle kender mig. Det eneste, jeg ikke kender, er mine forældre. Jeg er tit uheldig. Det er mit problem. Når nogen en sjældent gang forsvarer mig, gør de det ved f.eks. at sige, nå ja, hans forældre blev jo også bare trampet ned af nogle kameler. Hvad helvede laver du? Hvad laver du? Hvorfor laver du ham ikke? Ej, det var dog, jeg redde ham. Hvad laver du? Jeg redde ham. Hvad laver du? Jeg redde ham. Hvad laver du? Jeg redde ham. Du har ligesom selv skubbet ham. Skulle du ikke komme ud og redde ham? Nej, det gider jeg ikke. For helvede! Det har aldrig været anderledes, og vil jeg virkelig ønske det? Jeg kan jo godt lide at være på farm, og når jeg lever for folk, så giver mig skylden for alverdens ting, så får jeg en god kondi. Jeg kan godt lide udfordringer. Ad for fanden. Ad. Jeg har dræbt en kat, mand. For det meste slipper jeg med livet på hold, men ikke forstanden. Ikke hvis du spørger de andre folk i landsbyen. Det er ligesom i Pocahontas. De vilde dyr, de er ikke mennesker. Sådan ser de mig, som et vildt dyr, men jeg er ikke gal.